Goddag og velkommen til et lille webcast omkring Windows Event Vieweren. Mit navn er Niels Bak, og jeg vil lige kort gennemgå, hvordan Event Vieweren er bygget op. Det her er en basal introduktion. Den består egentlig af nogle views og nogle logs. Det er ret vigtigt at forstå. De her ikoner, de angiver nogle logs, og det er filer, hvor der står beskeder fra systemet. Her er application-loggen, det vil sige, det er logs, som kommer fra forskellige applikationer på Windows-systemet. Så kigger jeg ind i den, så der er en masse informational level logs, og der er et tidsstempel, og der er hvilken application det kommer fra. På samme måde kan man kigge i security-loggen, og det handler om forskellige log-on og log-off events. Jeg skal vise nogle eksempler her. Der var ikke så mange at kigge på. Det er fordi den er filtered. Jeg siger lige clear filter. Boom. Sådan der. Så kan vi se, at der er log-on og log-off. Så det er egentlig bare vil sige, at der er en masse logs. Man kan også gå ind i meget detaljerede logs for de enkelte Windows services for eksempel. Der ligger også. Man ender hele tiden med en log. Læg mærke til ikonet der. Det er simpelthen en log, altså en konkret fil. For at vise, at det er en konkret fil, så kan jeg fx sige properties her. Og så kan man simpelthen se, hvor filen ligger. Noget andet, som er interessant at bemærke, det er, hvor stor filen er. Den her 20 megabyte. Og der er faktisk også sat en rotationsregel op, sådan at den ikke bliver mere end 20 megabyte, så overskriver den simpelthen. Så det er meget smart, sådan så at ens logs ikke løber ud af kontrol. Men når man har logsene, så er problemet at finde ud af, hvad foregår der på systemet. Og det bruger man viewsene til. Og viewsene, der er dels nogle indbyggede views, f.eks. det her administrative events. Det er simpelthen alle kritiske error og warnings, som foregår i de her Windows logs. Og hvordan ved jeg det? Det ved jeg, fordi jeg kan gå ind og kigge på properties på et filter. Så edit filter. Jeg kan ikke ændre i det her filter, fordi det er et systemfilter, men det jeg kan se er, at det har kritisk warning og error fra alle de her application, security, system osv. Så det er smart nok, men det som jeg tit vil, det er, at jeg vil undersøge et eller andet, som er sket inden for en periode. Så det jeg gør nu, det er at prøve at lave mit eget filter, og der kan jeg simpelthen sige create custom view. Jeg kan sige hvornår, men lad os sige inden for de sidste 24 timer. Jeg vil gerne se alle kritisk og error, og jeg vil gerne se dem fra Windows log, application for eksempel. Og så siger vi bare, at vi vil gerne have fra alle brugere og fra alle computer. Bum, bum. Sådan der. Der er to. Der er noget fra en Bonjour service, som er en Apple-protokol til noget netværk. Og der er noget fra en recorder. Det er fordi, at min Cam Studio her har eksperimenteret lidt med, så det crashede. Så på den måde kunne jeg nemt lave et filter. Og som man kan se herovre, så er der opstået et New View 2 filter, og det har det her filter-ikon. Og det jeg også kan gå ind og gøre, det er at gå ind og sige application log. Så kan jeg gå den anden vej og sige, at jeg vil egentlig gerne filtrere denne her log, som den ser ud nu. Så kan jeg gå ind og sige, godt, vis mig critical i application loggen. Boom. Der var altså ikke nogen. Så kan jeg lige gå ind og sige filter current log, så kan jeg sige, vis mig også alle errors. Boom. Sådan der. Igen, der har vi de her Bonjour, vi har nogle andre. Fordi vi tog længere end 24 timer, vi angav jo ikke et tidspunkt, så der er også nogen, som er ældre, og den 13. i 7. Det er det grundlæggende Event Vieweren, rigtig smart til at inspicere systemet. I de næste par cast vil jeg forklare, hvordan man så bruger den til at finde specifikke ting, og hvordan man starter, når man har et konkret problem. Tak for nu. Hej.